tror du vil fortryde, at du så pludselig gik fra mig. Og ærligt talt, du kunne godt have sagt, at der var en, der lige præcis var ham for dig. Men okay, skal det være, så hop lidt rundt, til du bliver træt. Der går 8 dage, så har jeg dig tilbage. Du vil nok fortryde, min skat. Okay, skal det være, så hop lidt rundt, til du bliver træt. Der går kun 8 dage, og så har jeg